Men så er klokken blevet 9:45, og så vil jeg gerne på bestyrelsens vegne byde jer alle sammen hjertelig velkommen til klubbens årlige fløjedag. Det er 12. gang, vi er på Brobygård, og jeg vil gerne i den forbindelse sige stor tak til Munkedal Gods og Niels Johansen. Vi er meget glade for at måtte komme her på dette dejlige sted. Aktivitetsgruppen og pløjeudvalget og en flok medlemmer og bestyrelsen har gennemført at pløje op og stille op til dagen. Det vil jeg gerne sige tusind tak for. Vi er i år 32 pløjere til aktivitetsdag, 2 spand heste og 16 som pløjer fynsmesterskab. Det skulle så lige have været rettet til 1 spand heste. Dybden, som gælder for alle, er 18 cm.
Dette skal overholdes. Bunkadels gods pløjer jorden igen, inden der sås vinterafgrøder. De pløjer omkring 25 cm, så for at kunne styre dybden og for at gøre marken mere jævn, så overhold den angivende pløjedybde. Der er desuden en udstilling af veteranbiler fra køreselskabet Fyn. De vil være omkring teltet. Tusind tak, fordi I igen i år vil komme og være med til at gøre dagen festlig. Fynsmesterskabet har to dommere, og i teltet bliver det hele registreret på EDB, så der kan holde styr på resultaterne. Alle, som kører traktor, skal tage hensyn til publikum og andre pløjere ved hensynsfuld kørsel. Der må kun være føreren på traktoren, og man skal være medlem af klubben for at deltage. Alle har fået en konvolut med et program samt spisebilletter. Aktivitets- og hestepløjer spiser kl. 12. Fynspløjer, klassisk pløjer og der står godt nok landbrugdom, der er vist ikke nogen. De skal spise kl. 11. Disse tider skal overholdes, så der ikke opstår flaskehals, og så er der mere for publikum at se på. To damer står klar til at servicere jer hele dagen. Det er skønt, at I vil gøre dette, så tusind tak for det. Når der er pløjet færdig, dommerne er færdige med at bedømme stykket, og inden man kører hjem til teltet for at drikke kaffe, skal der jævnes afpløjning. Man tager diverse stokke og skilte med tilbage til skurvognen. Dette gælder kun Fynsmesterskabet. Alle andre pløjer efter hinanden og uden nummer på traktoren. Vi forventer at afslutte kl. 16 her i teltet. Der vil blive udtaget 8 pløjere til DM, som løber af stablen den 25. og 26. oktober. Jeg vil gerne opfordre jer alle til at blive, så vi kan sige pænt tak til vores værter, dommere og damer fra Plovkrogen. Har man ikke mulighed for at gå rundt i marken, så kan man blive kørt gratis rundt med traktor og vogn. Det er Kurt, som igen i år vil stå for det. Med disse ord, så håber jeg, at vi får en dejlig dag, og nyde nu synen af de mange traktorer og heste ude over denne flotte mark. Hjertelig velkommen.
Thank you.
Thank you.
Mange tak. Thank you.
Thank you.
Det går. Det er klart.